Yes, god fredag, god weekend. Jeg har lavet to videoer med John Winter for bedre tider og sådan noget. Jeg skulle til at læse noget vandflyver, min computer låst og crashed igen. Så det er med til at gøre det ekstra irriterende i mit liv og sådan noget. Den låser sådan her. Den låser sådan her. Så man kan ikke gøre noget der. Jeg skulle lige at gøre min computer klar. Så klokken er 10:15 nu. Solen er kommet og sådan noget. Så jeg vil lige læse om de der vandfly, inden der bliver 30 grader varmt i min stue og sådan noget. Så men det er jeg glad for, at jeg lige fik lavet et budget, som ligger hernede. Det ligger så med hovedet nedad. Det filmer jeg jo ikke. Det er de der præcise tal. Der skulle være omkring 2.000 tilbage. Hvilken ikke er nok penge, men der er også andre måneder, har der været under 1.000. Så der er der en fremgang, hvis jeg har minimum. De måneder, jeg har mindst penge nu, har jeg 2.000. Men altså 2.000 kroner er altså ikke nok. Det er kun nok til lidt billig mad og cola og sådan noget. Altså 2.000 kroner om måneden i Danmark er ikke nok til at have et normalt liv. Til at købe nye ting og mad og drikke og transport og sådan noget. Og opsparing, det kan man altså ikke på 2.000, så. Men jeg tænkte på, at jeg skulle op på lidt over 4.000 en gang. Så havde 2.000 til mad og cola. Og så 1.000 kroner til opsparing. Og så 1.000 kroner til at købe nye ting. Altså det er jo nærmest det hver måned eller hver anden måned, jeg skal købe sådan en harddisk. Der er også hukommelseskort, jeg skal købe og sådan noget. Der er hele tiden noget. Og kabler og sådan noget. Så der er noget hele tiden med harddisk, jeg bruger hele tiden. Og det må jeg ikke købe, jeg må ikke købe det mere på mit kaskredit. Så, og nu skal jeg igennem sådan en lang irriterende weekend, så nu snart. Så lige om ikke så lang tid, så er den 30 grader igen, eller 31 og sådan noget. Nu har jeg været bader også. Og der er bader på rent short, de er faktisk helt nye de her. Så må bare forsøge at komme igennem weekenden på en eller anden måde. Og frem til mandag og sådan noget, fordi så på mandag kan jeg se, hvor meget der kommer i YouTube-penge. Der kommer 1300-1400 kroner, så kender jeg jo beløbet. Muligvis også sent søndag aften, men mandag kan jeg jo nok. Så jeg kan lave... Jeg laver ikke en ny, jeg laver garanteret mere video senere og sådan noget. Så. Jeg vil forsøge at læse om noget vandfly. Prøve at gøre det færdigt, men jeg har svært ved at gøre det, fordi det er, mit liv er blevet sådan her. Computeren crasher hele tiden, og min stue er 30 grader varm hele tiden, og jeg er flad. Jeg er flad hele tiden, og jeg er tørstig hele tiden, og ondt i ryggen og så. Så er irriterende varmt og lummer, så jeg har svært ved at rigtig gøre noget som helst. Jeg vil jo rigtig gerne ud. Jeg er godt, men jeg tager 200 kroner, 250 tilbage, så jeg tager en taxa til København. Eller Lyngby, eller noget som helst. Så længe mit liv er sådan her, så bliver jeg så her. Så altså, fordi jeg får 100 kroner mere om måneden, så det vi har så også, altså fordi jeg får 100 kroner mere om måneden, jeg løser ikke alle problemer i mit liv. Jo. Det er stadigvæk nok, altså næste måned er der 2.000 kroner tilbage. Det er så inklusive 100 kroner ekstra om måneden. Så jeg kan ikke leve et normalt liv for 2.000 om måneden og sådan noget. Og så til november har jeg måske 2.100 tilbage eller sådan noget. Men der har jeg nok noget mere, fordi min elregning overgår til... overgår til månedsvis betaling. Jeg har heller ikke, for eksempel den her oktober har jeg mit, har jeg en forsikring. November har jeg ikke forsikring, tror jeg, det ved jeg, jeg kan ikke huske det, fordi alt det her gør mig forvirret, alt det varme og kaos med penge og sådan. Det gør mig forvirret, jeg har hele tiden også problemer og sådan. Hver gang jeg er ved at lave noget ved min computer og sådan, så crasher den. Jeg er lige ved at sidde og skal lave noget. Sådan låst helt ned, så skal jeg til at og lige tænke i forfra igen, hvad jeg skulle gang i. Så det gør mig ekstra forbi, altså. Og så har jeg varme også.
så har jeg også 30 grader varme hele tiden. Eller 27, det er alt for varmt for mig det her, fordi min vægt går op hele tiden. Hver uge min vægt går op og op og op hele tiden. Så mit vægt stiger hele tiden. Så jeg vil uploade den her nu, og så vil jeg læse om vandflyver.